Velkommen til denne video om skriftlig eksamen på kemi på A-niveau, hvor jeg gennemgår 20 opgaver i den her video om standard, entalpi, entropi og gipsenergi. Og vi skal se både på nogle opgaver, hvor man skal beregne de størrelser ved hjælp af opslag og ved hjælp af plots, og hvor man også regner delta G-værdier ved andre temperaturer end 25 grader. En type opgave, man kan komme ud for, det er sådan en her, hvor man får en reaktion givet, og så bliver bedt om at beregne reaktionens delta H standard ved 25 grader. Og det kan enten betyde, at man så får givet værdierne for, hvad H standard er ved 25 grader for alle de stoffer, der er med i reaktionen. Det kan også, at man skal slå dem op. Hvis man slår dem op, så bruger man databogen, og så gør man det, ligesom jeg har gjort her. Når man så har værdierne og skrevet op, hvad de er, hvis ikke det allerede står i opgaven, så kan man skrive, at delta H standard udregnes for reaktion, og det gør den ved, at man tager produkterne og minuser reaktanternes entalpier. Og det gør man så sådan her. Her har vi alle vores komponenter, det skriver man ind. Så sætter man tallene ind, og så får man også en entalpi til sidst. 135,6 kJ per mol. Og det kan man så skrive, at det er det, som gælder for den her reaktion. Når man opskriver totalt, så er det selvfølgelig vigtigt at bruge det korrekte antal betydende cifre, og der skal man jo kigge på de værdier, man har i tabelværdierne her. Så her kan man se, at der er angivet fire betydende cifre, hvor det sidste er det første tal, der kommer efter kommaet. Det er også tilfældet her. Første efterkommet, her er der angivet et tal efterkommet, og her er der så angivet to tal efterkommet. Så det betyder, at det der er fælles for alle dem her, det er, at de er præcise ned til det første tal efterkommet. Og det er det, der er vigtigt, når man laver en sum, som vi gør her. Så det betyder også, at resultatet vi har, det kan vi kun angive ned til en placering, hvor vi kan angive tallet eller cifret, som er det første, der er efterkommet. Så derfor der er resultatet altså 135,6, og ikke noget, der er mere eller mindre præcist end det. Så det er selvfølgelig også det, vi skriver. Hvis det nu også gælder, at man kigger på sådan en opgave med entropi, så er det, man kan sige, samme procedure, man ligesom gør det med. Der er ikke nogen forskel der. En vigtig pointe mellem at beregne entalpi og entropi, det er at huske, at enhederne for de to er forskellige. Så for entropien, der kan man se, at den er joule per mol Gang Kelvin. Og en øh, vigtig ting, man nemt kan glemme, det er, at enheden her var joule, hvor den før var kilojoule i tælleren Så det vil sige, at når man omregner og bruger dem, så skal man typisk omregne den ene eller den anden hvad der også kan stå i sådan nogle entropiopgaver, det er, at der kan stå, at man skal kommentere resultatet. Og det vil betyde, at man skal give en tolkning af resultatet her. Så det kunne lyde noget eller sådan her, at altså delta entropi standarden for reaktionen er givet ved det her tal. 334,2 joule per mol kelvin med 25 grader. I og med, at entropien er et positivt tal, så kan man sige, at det giver god mening, fordi i den her reaktion, der bliver der dannet en masse gas, og man starter med at have alt på fast form. Og det betyder, at den energi, der ligesom er i reaktionen, den kan spredes og fordeles flere steder, når man foretager reaktionen, hvilket er det, der er associeret ved en positiv entropiforandring. Når man så har regnet sig nogle standard entalpier og entropier, så vil det være meget oplagt at blive bedt om at regne, hvad standard gipsenergien er ved en anden temperatur end de her 25, som ligesom er opslagsværdien. Og måske også kommentere på, hvad resultatet betyder. Så hvis man lige har lavet sådan nogle opgaver som jeg lige har gennemgået, så kan man jo referere til dem og sige, at vi har lige regnet ud, hvad delta H standard og delta S standard er, så det trækker vi på, og så bruger vi det ved at sætte ind i formelen for delta G standard ved en anden temperatur end 25. Den ser sådan her ud, så sætter man ind, og der skal man så være opmærksom på to ting, nemlig at man skal huske at lave konverteringen her fra Celsius til Kelvin, så det er det, jeg gør ved at skrive, at vi lægger 273 Kelvin til de 180 Kelvin, og man vil, så får man Celsius om til Kelvin. Og så skal man huske det, som jeg sagde med, at entropien og entalpien bliver angivet i forskellige enheder heroppe, hvor joule-enheden ligesom er angivet. Så her har jeg den fra før, hvor det bare var joule per mol kelvin i entropien. Og den har jeg så konverteret til kilojoule per mol kelvin, sådan så at når man ganger den med temperaturen i kelvin, så får man noget, der også er kilojoule, som man kan trække fra herover ved entalpien. Og så får man selvfølgelig en eller anden værdi, minus 15,8 kilojoule per mol. Og det kan man så skrive resultatet, at det er ligesom det, som vores delta-g-standard for reaktionen er. Og når man så skal kommentere det, så kan kommenteringen på det handle om, om reaktionen vil forløbe spontant, hvis der er standardbetingelser, hvilket jo refererede til, om der var et mål eller et bar af alle stoffer i reaktionen. Det har vi jo ikke fået noget info om, men det er ligesom det, man kan tolke ud af det, og der vil jo det var jo meget sjældent være lige præcis det, men det er det, som vi kan skrive, at fordi gipsenergien her så er negativ, så vil reaktionen forløbe spontant, hvis der var standardbetingelser. En anden variation af de her opgaver, det er, at man i stedet for at skulle regne værdierne eller få dem givet, vil blive givet et plot, og så skal kunne bestemme værdierne ud fra plottet, så det kunne se ud på den her måde eksempelvis, hvor man så bliver bedt, at her har du ligesom et plot mellem delta G standard versus temperaturen i Kelvin, og så skal man bestemme, hvad delta H og delta S standard er ud fra figuren. Der kan man starte med lige at skrive noget om, at det vi ser herovre, hvad er det? Jamen det er en sammenhæng mellem delta G standard og temperaturen, som er en linær sammenhæng med den her formel. Og det er altid en god idé, når man nu har en graf, at ligesom kommentere på, at man er i anden værdi, den ser ligesom god nok ud. Den er tæt på 1, og punkterne ser ikke ud til ligesom at divergere i en eller anden retning, så det ligner noget, der er en af funktion. Godt nok. Så kan vi sige, at... Tolkningen på at omregne det her til en lineær funktion, altså koble hvad der står henne i grafen, og hvad vi ved er sammenhængen, det er hældningskoefficienten den svarer til minus delta s standard, og at skæring med y aksen svarer til delta h standard. Og så er det jo i virkeligheden bare at notere, hvad det så ligesom svarer til, så har man ligesom løst opgaven ved hjælp af aflæsning. Men altså husk at kommentere på, at figuren ser god nok ud, hvad der faktisk de står, og hvordan man laver man kan sige, omregningen mellem den ligning, vi ved gælder for sammenhængen, og den grafiske model, vi har. På samme måde kan vi også godt forestille os, at ved sådan en grafisk fremstilling bliver vi bedt om at tage stilling til, hvad delta g er ved en eller anden bestemt temperatur. Så det er nogenlunde samme procedur. Man siger, at øh, hvis man nu har haft sådan en opgave før, hvor man ligesom har givet ligningen og forklaret, hvordan ligningen ligesom hænger sammen med det udtryk, vi kender, så kan man sige, okay, vi bestemmer så altså bare, hvad delta g er ved at indsætte den her temperatur ind i ligningens ligning. Så vi har ligesom 12 ting før, vi indsætter det, vi kender, og vi husker igen den her konvertering mellem Celsius og Kelvin. Det giver så et eller andet tal, og så kan vi skrive, at delta G standard for reaktion vil være det tilsvarende tal. Og det er sådan set det. Hvis man vil se teorien til de her opgaver, så ligger videolinket til hele termodynamikafsnittet her. Der ligger også flere ting ind på hjemmesiden, og stort tak til nummer Nord Nordisk for at støtte anibus her.